Vi er klar, når du er klar. Velkommen til Nykøbing Falster Sygehus. Jeg er sygehuspræst, der hedder Birte Friis. Og vi skal indenfor og have en lille julegudstjeneste, fordi at det er jul nu. Og det skete i dag, i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op af byen Nazaret i Galilea til Judæa til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, hvor hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i havebaget. I samme egn var der hyrder, som lå ude på marken, holdt nattevagt over deres hjort. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af en stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren, og dette er tegnet i for. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe, og med et var der sammen med englen en himmelsk hærskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Thank you.
Julelys, julefred og juleengle. Juleevangeliet om Jomfru Maria og Josef og det lille Jesusbarn julenat er fyldt med julelys og julefred og juleengle. Her på sygehuset er der også brug for julelys og julefred og juleengle. Når sygdom og smerte rammer os og dem vi holder af, når usikkerhed, angst og mørke omslutter os, så har vi brug for håbet om julelys, julefred og juleengle. Når verden omkring os ser truende og mørk ud, når krigen hærger og klimakatastrofer skyller ind over verden, så må vi holde fast i troen på julelys, julefred og juleengle. Den julenat, Jesusbarnet blev født i Betlehem, der var der også sygdom og smerte i verden. Betlehem var besat, og landene omkring var besatte eller i krig. Romerne havde besat landet, og en ond og grusom konge herskede over landet. Men midt i al smerten, lidelsen, krigen og katastroferne, så lod Gud sig føde som det lille Jesusbarn. Et barn født af en ung jomfru Maria i en lille bitte by, Betlehem. Jesusbarnet blev ikke født på et prægtigt kongeslot, men i en stald, og hans vugge var dyrenes foderkrybbe. Men der midt i orkanens øje, i stallen i Betlehem, på Betlehems marker også, der var der julelys og julefred og juleengle. Der var sang om fred til mennesker med Guds velbehag. Så julelys, julefred og juleengle findes ikke kun der, hvor der er fred, og der, hvor der ikke er sygdom og lidelse. Julelys, julefred og juleengle kan være midt i alt det, der smerter og svært. Det kan være her hos os på sygehuset. Det kan være der midt i krigen og katastrofernes centrum. For julelys, julefred og juleengle er Guds lys, Guds fred og Guds engle. Amen. Thank you.
lad os alle bede. Vor kære Gud og skaber, tak for, at du kender enhver skabning og et hvert menneske her på denne jord. Tak for børnene, der fødes her på vores sygehuse og alt på jorden. Hjælp alle, der er syge på krop og i sjæl og i sind, både her på sygehuset og alle andre steder. Fjern vores smerter og helbred vores sygdomme og lidelser. Jeg lader julelyset skinne ind i hjertet på os alle, og hjælp os med at finde julefreden her i denne kolde og mørke tid, hvor krig og klimakatastrofer truer os. Send gerne flere engle, juleengle, her til jorden, og hjælp os alle med at være som juleengle i hinandens liv. Og når livet en dag er slut her på jorden, så fører os til et evigt liv i dit paradis. Lad os sammen bede fadervor. Fadervor, du som er i himlene, helliget vort i dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag alle Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. I vor Herre Jesu Kristi navn. Amen. Så vil jeg gerne på det hvide kors vegne sige rigtig glædelig jul til jer alle sammen. På hele sygehusets personales vegne vil jeg gerne ønske alle en rigtig glædelig jul og et godt nytår. På det lille husorkesters vegne vil vi ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Jeg vil gerne ønske jer alle sammen en glædelig jul med julelys, julefred og juleengle. Glædelig jul.